denne video vil jeg vise, hvordan man laver en trebindsaflukning. En trebindsaflukning er både en sammenstrikning af 2 lag af masker og en aflukning. Aflukningen den egner sig særligt godt til skuldersømme, fordi man kan lade maskerne på skulderen stå åbne og strikke dem sammen i stedet for at sy. Det giver en stabil skuldersøm og er enkelt at strikke. Her har jeg en bluse, som er strikket nedefra og op. Den ene skulder er allerede lukket af, og man får en fin søm, hvor maskerne de ligger jævnt over hinanden. På vrangsiden her kan man se aflukningen. Det ligger herinde. Så nu skal jeg til at lukke venstre skulder af. Aflukningen den strikkes fra vrangsiden, så jeg vender lige blusen rundt. Og jeg har forstykket øverst. Jeg har forstykkets masker og ryggens masker på hver sin pind her. Og så lægger jeg de 2 stykker ret mod ret. Sådan her. Og så starter jeg med at strikke første maske på hver pind ret sammen. Sådan der. Og det gør jeg igen. Strikker første maske på hver pind ret sammen. Sådan her. Nu har jeg 2 masker på min højre pind, så jeg tager og løfter den bagerste maske over den forreste maske, sådan her. Ligesom hvis man skulle lave en almindelig lænkeaflukning. Jeg fortsætter på samme måde. Jeg strikker første maske på hver pind ret sammen. Og løfter den bagerste maske på højre pind over. Første maske på hver pind ret sammen. Og løfter den bagerste på højre over, sådan her. Når man møder GSR-maskerne, så skal man strikke dem, som hvis det var en maske, selvom det ser ud som om der er 2. Så man skal lige komme ind i begge maskeben her, så strikker man dem ret sammen, og løfter den bagerste maske over. Og så fortsætter jeg ellers på samme måde med at strikke de 2 forreste masker ret sammen, og trække den bagerste maske over. Og her har vi GSR-maskerne igen. Så jeg går ind igennem begge maskeben på begge pinde, strikker dem ret sammen og løfter den bagerste maske over. Og så kan man begynde at se aflukningen her.